Så er det dag 6 på min tur rundt om Østersøen. Vinden er stadigvæk modvind, men den har lagt sig lidt siden i går, så det skal nok gå. Jeg er optimistisk. Det skal man jo være. Så der er lidt gang i den derude i dag. Og der er ikke mange folk ude at bage. Og det kan jeg da godt forstå, det er blæsvejr og den kulde. Så det hele herinde er det feriehoteller, kaffebar, campingpladser. Jeg kan godt se, at Tyskland ikke har meget hav, siden de søger heroppe alle sammen. Nå, men vi må videre. Jeg kommer ind på mange sjove stier på den tur her, kan jeg se. Det er også spændende. Fint landskab. Harer har jeg lige set 2 af. Læ er der blæen herinde også. Jamen, kan man forlange det mere? Bedre. Det kører bare for Ole Bent. Så er jeg kommet ud på landet igen. Jeg kan godt nok se et godt stykke herfra. Endnu en gang gule marker. Men vinden blæser desværre duften væk, så jeg kan ikke dufte den i dag. Det er lidt ærgerligt, men sådan er det jo. Der er også nogle flotte veje med store træer med bevoksninger på begge sider. Det er nu dejligt. Det giver lidt læ for vinden og lidt skygge for solen. Men det får så endelig om lidt. For det landet er ude ved en landevej. Så er det cykelsti langs bilerne igen. Men går man jo også fremad. Så er jeg ved havet igen. Jeg tror da godt nok. Jeg har lidt på fornemmelsen, at vinden har lagt sig lidt, for jeg synes ikke, den er så strig, som den plejer at være. Eller som den har været hele dagen. Så lad os da håbe det. Og det er nu flot her.
store flotte træer og havet der glimter og jamen. Og så alle de her fodgængere. Jeg tror de ejer hele vejen. Og de hører jo ikke, når man bimler og bamler med klokken. Men det må vi jo lære at leve med. De skal jo også være her, de stakler, der ikke engang har råd til en cykel. Så nåede jeg til Oldenborg i Holstein. Så må vi se, hvor stor den er. Jeg har lige været på Mark D og fået noget at spise. Så om en halv time, så er jeg vel sulten igen. Så. Det var så dag nummer 6 på min tur Østersøen rundt. Jeg har haft modvind hele dagen. Jeg håber, at den østenvind, den snart vil vende på i nord. Det vil passe mig så fint i morgen. Men den første campingplads, jeg kom til, de kan ikke have besøg. De er kun åbent mellem 10 og 11. Der kommer jo ikke nogen. Så måtte jeg jo køre en 5-6 km længere ned ad kysten, og så fandt jeg en campingplads, og de var rigtig søde. Så nu vil jeg slå mit telt op, og så vil jeg hygge mig til i morgen. Kan I have det godt, Marine?